Den er meget, meget behagelig. Der er elastik i begge sider, og det vil sige, at den er nemmere at komme ned i. Men igen nu, når vi er over i de modeller, der er lidt mere bredde på, så er den her en af udgaverne. Det er en mellembredde, men har man en høj vrist, og det vil sige, at det er hen over forfoden her, der er en fantastisk, for den er meget nem at komme ned i. Og selvfølgelig altid bruge et skohorn, når man kommer ned i skoene, som er i gøler hælkapperne. Der er god bredde til forfoden også. Det, der er det gode ved den også, det er en fantastisk god sål, når nu begynder at blive fugtigt at være, med blade og alt muligt, så man ikke glider. Super flot. Mørkebrun skin. Og så findes den i rusken her også. Og man skal ikke være bange for rusken. Nogle har sådan lidt med rusken, det kan vi ikke have her om vinter, kan man sagtens. Det, der bare er vigtigt, det er måden, man plejer den på. Der har vi en helt rigtig imprægnering, som er egnet til de ruskenstøvler, så de kan holde sig pænt. Men det kan vi altid informere om, når I kommer herind, eller skriv og hør. Vi har også i den glatte sorte skin her, også som Chelsea boot, som også er velegnet at bruge til udenfor, men man kan også sagtens bruge den til arbejdsbrug. Lidt grovere sål, men en fantastisk pasform. Vi har flere udgaver af Chelsea boot. Vi har lidt smallere udgaver, og vi har lidt bredere udgaver i forskellige typer. Og de nye farver nu her, det er meget mørkebrunt, og det er sol. Nogle fantastiske farver. Så er der stadigvæk cognacfarve, som altid har været der. Men vi har stort udvalg. Kom endelig ind og se, eller følg med os.